Ja, jeg er så aftens bugtaler. Jeg hedder Tina, og jeg har lovet at komme og demonstrere lidt teknikker. Det er jo ikke noget, man ser så tit mere bugtaleri. Så jeg vil prøve sådan at komme sådan lidt, hvad skal man sige, pædagogisk ind på, hvad det er for noget. Jeg vil starte med at spørge dukken, og der må jeg lige skynde mig at sige, at dukken, det er den lille, jeg har her. Og jeg er den store. Altså bare, I ikke sidder og tænker, hvem er det nu en, der taler. Sådan skal det helst være, men altså dukken, det er dukken. Og det er Tina. Jeg vil spørge den, hvad den hedder. Det er sådan en helt klassisk start på et bugtalernummer. Og det vil jeg så gøre nu. For nu starter det jo. Så starter jeg med at starte med at spørge den, hvad den hedder. Hvad hedder du? Og det var så mig, der sagde det, ikke? Ja, så kan du komme. Hvad hedder du? Hvem mig? Ja, dig. Jeg er fræk! Ja, der kom vi lige ind på noget. At det kan bugtalerdukker nemlig godt være rigtig fræk. Jeg er meget fræk! Jamen, det ved jeg godt, men vi skal også bare vide, hvad du hedder. Jeg hedder Birte! Er du ikke mere end Birte? Jo! Læg mærke til, hvor hurtigt det går. Jeg skifter fra dukke til mig. Hvad hedder du mere end Birte? Jeg hedder Birte! Ja, det har du sagt. Hvad hedder du mere end Birte? Birte Røn Hornbæk! Ja, så fik vi også lidt politik med her i aften. Det er jo altid noget. Det var starten. Nu vil jeg prøve at drikke, og det er for at vise en teknik. Drikke det her glas vand, mens jeg bugtaler. Nu tager jeg lige vandet med hen til mig selv. Jeg ville faktisk også have røget en cigaret og så bugtalt samtidig, men der blev jeg sgu lidt i tvivl om det der med de 40 kvadratmeter herinde hos mig. Tak. Nu drikker jeg. Og der kan I se, der er glasset, og så drikker jeg, og så bugtaler jeg. Det er forholdsvis teknisk vanskeligt, men nu drikker jeg så. Nu kan I se, glasset er der. Ej, så glemte jeg sgu at bugtale, mand. Ej, undskyld, tak for i aften. Ej, var det pinligt. Så glemmer jeg at bugtale.